Nu er valgdagen oprindeligt, og borgerne er i gang med at stemme. Kommunalpolitikerne har haft deres valgprogrammer og haft diskussioner om, hvad der i de kommende 4 år skal prioriteres og ikke prioriteres. Og så ved vi om kort tid, hvem der bliver valgt ind. Dermed er valgkampen sådan set slut, men kampen om, hvem der i praksis skal prioriteres, og hvilke målgrupper og hvilke indsatser, den starter først for alvor 1. januar, når de politikere, der er blevet valgt, er valgt ind. Og der vil vente en virkelighed, hvor der bliver økonomisk pres på kommunerne, og der bliver behov for at prioritere, fordi alle de valgløfter, som kommunalpolitikerne har haft, de kan ikke opfyldes i praksis. Der er ikke penge til at opfylde alle de løfter, der har været, og derfor kommer politikerne til at stå i en situation, hvor de skal prioritere, skal der bruges flere penge på ældreområdet, og hvis der skal det, jamen hvilke områder er det så, der ikke skal bruges så mange penge på. Omvendt skal der bruges flere penge på folkeskoleområdet, på dagtilbudsområdet, på vedligeholdelsen af vejene eller på byudviklingen, jamen så har man altså også en opgave med at prioritere, hvilke områder skal så relativt set ikke prioriteres så meget. Så en ting er, at valget i dag slutter, men det store arbejde med at finde ud af, hvordan skal pengene i praksis bruges, og hvilke valgløfter kan opfyldes, det går først i gang efter 1. januar.